SU er en økonomisk hjælp, man kan få, imens man uddanner sig. SU-loven giver alle danskere over 18 ret til at uddanne sig med økonomisk hjælp fra samfundet. Indtil 1913 havde dygtige og ubemidlede studerende i århundreder kunne få studiehjælp i form af private legater eller en gratis plads på et kollegium, hvis de ikke måtte leve på familiens barmhjertighed. Dansk Studiefond blev stiftet i 1913, hvor man kunne søge lån, og det privilegie har vi stadig til rådighed i dag, 2 gange om året. I 1950 hed det Ungdommens Uddannelsesfond, som tilbød økonomisk hjælp til unge under uddannelse, hvor pengene kom fra den dengang nyoprettede tipstjeneste. I 1970 blev SU, som vi kender det i dag, uddelt for første gang. Dengang skulle man være fyldt 28 år for at få SU uafhængigt af sine forældres indkomst. Ingen dygtige elever skulle fravælge at studere på grund af manglende økonomiske muligheder. Det skulle ikke være nødvendigt for studerende at arbejde så meget ved siden af, at de gik ud over studierne. Stipendier og lån blev baseret på objektive kriterier. Vi har været ude og spørge forskellige elever på Niels Brock om, hvad de tænker at gøre med deres SU. På tøj og rimelig meget på mad også. Men det er også lidt svært, når jeg har et arbejde. Og prioritere, hvad jeg bruger min SU på, og hvad jeg bruger min løn på. Jeg bruger min SU for det meste på at købe tøj, eller tage i byen, eller andre små ting, og nogle af dem sparer jeg også lidt væk, hvis der er plads til det. Som regel bruger jeg min SU på... Nogle gange køber jeg bare normale ting, mad i kantinen. Smøger. Så vil jeg leve af min løn. Altså, det er ikke fordi, det er den store forskel. Det gør for mig 1.300 kroner om måneden. Det er en lille chat penge i forhold til, hvor mange penge jeg tjener på mit arbejde. Så vil jeg nok arbejde lidt mere, end jeg gør nu, for nogle flere arbejdstimer, så jeg tjene flere penge. På et deltidsarbejde, og ja. Nej, det synes jeg ikke. Jeg kan ikke se nogen grund til, hvorfor de skulle få SU, når vi lige så godt bare kan arbejde med SU. Altså dem, som tager sin skole seriøst og kommer til tiden og kommer til tiden og tager det seriøst, de skal med dem, som meget kommer for sent hele tiden og ikke rigtig tager seriøst og ikke laver en skid og kun for at få SU, de burde ikke få noget som helst. Det er galt nok, fordi det får eleverne til at gå i skole. Så de får lyst til at gå i skole, så de får SU som gratis. De fleste mener altså, at man skal gøre sig fortjent til sin SU, men at det da stadig er meget rart at få finansiel støtte. Så det er godt, at SU ikke er tvunget ned over hovedet på nogen, men det er et valg, man selv tager. Alt i alt er vi heldige, at vi lever i et land, hvor vores stat prøver at tage så godt hånd om os unge som muligt, og tilbyder unge studerende SU, som i andre lande, f.eks. USA, ville være fuldstændig tosset.